BK Auto i Sønderborg har et bredt udvalg af nøje udvalgte kvalitetsbiler. Eget moderne værksted med dygtige fagfolk. Vi passer rigtig godt på din nye bil. Nogle gange lidt for godt. BK Auto tilbyder favorable finansierings- og leasingaftaler til netop dit eller din virksomheds behov. Billån med markedets bedste finansiering. Leasing, mulighed for fri kilometer. Flex leasing, uden risiko, vi indestår for restværdien. Kom gerne ind og se vores lækre, topklargjorte biler. Sæt dig til rette, se, føl og mærk, hvad der passer til dig. Du kan også tage hele familien med. Vores uvurderlige rådgivning hjælper dig med at finde den helt rigtige bil til netop din familie. Vores lækre biler giver masser af køreglæde. BK Auto. Top kvalitet og altid konkurrencedygtig.